championships for young horses, where he won the small final in 2015. His international debut was a small tour in Herning at the Herning Horse Show, where he won the intermediate one. And in yesterday's Prix Saint George, they came in third place. In Arena 2, it's Vanessa Creech Trotz from Canada and Fleur de Lis. Super interessant ny kombination her. Equipage. Quarton og Anna Kasperschak. Tror jeg kiggede mig til, at efter gårsdagens tur, der var det syvende gang, at Anna havde siddet i sadlen på ham. Så det må man sige er lidt imponerende. All the riders to be ready in the warm-up at least 20 minutes before the prize giving. Skøn power hest. Giver et nydeligt billede sammen. Creech Trotz and Fleur de Lis from Canada. Total score 62.061%. Lidt åben parade. Allerede i dag, i forhold til i går, formår Anna at give lidt mindre gas. More is less. For i går blev det en lille smule ubalanceret rundt i hjørnerne af og til. Simpelthen fordi, at jeg tror, hun trykkede lidt for meget på. Lidt spændt i starten af den samlede skridt her. Hvis vi snakker om blodlinjer, så kan man sige, jamen det er jo en quarterback, Don Chufo. Og når vi når til galopturen her, så vil jeg våge den påstand at sige, at kig nu på de her bagben, det er virkelig Don Chufo med power i. Anna, hun er ikke bange for at satse her. Hun rider godt nok til og uden problemer. Det ligner en rigtig powerhest for Anna også. Ja. Jeg må bare sige, flot job, Bettina Jæger. Du aflever lige hesten, og så kan hun ride af midten 8 dage senere, og det er imponerende. Ja. God pirouette. Jeg synes egentlig ikke, hun rider så meget tilbage i forberedelsen til den første. Kan godt sætte sig den her uden problemer.
Se, hvordan den vinkler bagi, når den galopperer her. Ja, det er virkelig... det er power, der vil fremad her. Det ser godt ud. Ja. Nem overgang. Det giver... det er passet. Så hun kan give fuld gas her. Og hun laver overgangen her nede ved K, så man er tydeligt opmærksom på, her kommer vi fra en fri til en samlet. Det må jeg sige. Det kan ikke gøres meget flottere. Det er sikkert en kammerat. Og Anna, hun er selvfølgelig også stort smil. Det er ret flot. Der er også lidt små klapsalver på vejen ud. Og det ser ud som om, at hun overtager føringen. Now entering the arena, representing Australia, is Tristan Tucker and Jules Wyback. Jules Wyback is 8 years old by Sir Donahoe and Don Shue. Kan man rigtig se her i pirouetterne, at den sætter sig og letter sig foran. Ikke noget med, at den borer sig ned i jorden, men simpelthen tager vægten på bagbenene. Men man kan også se, som den er konstrueret, den er jo usandsynlig muskuløs. Så motoren, den er i fuld funktion der.